YouTube, Halløj. og velkommen til den her nye kanal og den her nye serie. Ja, jeg håber vi tager godt imod kanalen. Det er en helt ny kanal, og ja, lad os bare komme i gang, skal vi ikke det? Jo. Jo. Kom med herind. Der var noget herinde. Se, hvordan får man et job? Eller ja, så skal du bare går du herhen, der står sådan på det her skilt her. Klik her for sine mulige jobs. Okay. Så kan du se her. Jeg tænker, hvad for et job vil du være? Du kan ikke være farmer, det er ude af drift, stod der på et skilt herhen. Nå. Jeg tænker, hver gang du miner noget, får du penge. Altså du får, hvis du miner mineraler og ore, så får du penge. Og hvis du fælder et træ, så får du penge. Ikke? Jeg tænker, skal vi ikke være miner? Ej, jeg vil gerne være en fisker. Ja, så skal du stå og fiske hele tiden for at få penge jo. Nemt. Ja, det er nemt, men svært. Mm. Jeg tænker, skal vi ikke... Jeg vil gerne være miner, så det bliver jeg. Hold da op, man tjener meget på mine, mand. Hvor min af dem skulle være. Jeg bliver miner, så jeg skriver skråstreg. Det står der på det skilt der bag dig. Tror det sådan der. Ja, nu er jeg miner, tror jeg. Kigger lige. Jo, jeg miner nu. Så er det vel bare at komme ud af mine, så får man vel sådan en kit. Det er jo. Eller hvad? Eller hvad sker der? Er der også blevet miner? Og det er den der, lad mig lige kigge her. Nå. Jo, jeg kitter lige skråstreg kit spiller igen. Og for mad. Nå, nu har jeg i hvert fald masser af mad. Skal vi ikke se at komme derud af, Nicoline? Jo. Nå, nu fik vi et skål. Hyg dig med den. Nå, kom, vi går herover til hvad hedder de her portals herovre. Ja. Jeg tænker, vi skal nok i skoven, skal vi ikke det? Og det der. Den er her. Ja, jeg ved det godt. Det er også til junglen. Ej. Vi tager junglen bagefter for at få mad, fordi der er meloner der. Mm. Okay, hvad er det her? Det er krig bag det røde. Vi gider ikke den vej, vi går den her vej. Oh shit, det lægger lige der. Okay, hvad er det her for noget? Jeg skulle lige sige, det er første gang, vi spiller. Wow, det lægger for mig lige her. Det gør det for mig. Og nu gør det ikke mere. Nej, det er det. Du kan sige sådan en leg spike. Ja, og det gør, hvis du går herind igen, mand. Er du så færdig, den lægger? Ja. Lad os komme væk. For det der læg i sted. Oh shit. Du er så... Oh god. Der er fandme huller overalt, mand. Okay, der er zombier her. Der er mange zombier. Der er skeletons. Lad mig ikke gå væk. Og nu kæft, de brænder, de gør ikke. Ja, det er jo fordi, der var skeletons, ikke? Det. Bare til fan. Jeg skal nok lige komme lidt væk. Bare slås med de monster der. Ej, godt jeg ramte rigtigt, mand. Okay, hvad sker der? Kan man ikke skrive skråstreg wild eller et eller andet? Nej, okay. Fordi man så skal jo ned med at løbe langt. Nå, hvad hedder det? Den her serie, den kommer vi da til at kalde Pengebyen, gør vi ikke det? Okay. Hvad? Jo. Jeg synes, det er lidt logisk, er det ikke det? Rip, mand. Der er bare langt væk. Der skal bare løbe, man skal bare løbe og løbe og løbe. Så kommer der eddermame med nogle flere bygninger. Hvad sker der? Der er det mega nederen.
Nu er jeg vel også ved at være et godt stykke væk, eller sådan noget. Shit, det ligger der. Vi skal længere væk fra sporen, skal vi ikke det? Men har du ikke set en anmodning eller? En anmodning? Ja, jeg vil gerne se det af. Sådan. Nå, ja. Hvad fanden det lægger lige nu? Hold da op. Jeg ved ikke, hvad for mig vi skal prøve den her vej. Okay, prøv vi går lige hen til de her. Shit, det lægger, når jeg vender mig om. Hvad sker der? Wow, hvor er det nederen, mand. Vi skal væk fra det her sted. Hvorfor er det mine bakker over sådan af jorden og så bare? Fordi vi skal væk fra det her sted. Her, kom hen. Det er svært. Det er en båd. Det her bygger en båd. Så skal jeg bare væk. Ses fuckers. Ja, det her sted, det var nederen. Ej. Hvis det her det er bare en sø, ikke også? Og en lille båd på ingen. Ja, jeg tror det er bare en sø. Hvad sker der? Nej, hvad? Hvor den spawner bare midt i det hele, den her. Ses. Nej. Spawner den også bare for dig midt i det hele? Ja. Hvad sker der for det? Kom herind, der er crafting table lige herinde, heldigvis. Her, jeg har lavet en ny båd til dig. Den står der bag dig. Du skal ikke den der vej. Jeg ved det godt, jeg skal bare lige... Hvad fanden virker den båd her nu? Sådan der. Ja, jeg skal lige se, hvad fuck er der brændt noget af. Ej, der er så ikke spawn flere ting op i hovedet på mig, der magter jeg simpelthen ikke. Wow, hvorfor? Så sejl dog. Du ses. Nej! Hvad skete der? Kicking for flying or related. What? Jeg blev kicket for flying? Hvad sker der? Wow. Spawner bare sådan random ting op i hovedet på mig. Jeg ved ikke, jeg kommer nok ind, hvor jeg står på bunden af havet og dør. Nej, du står ikke. Du er ved havet, men du... Okay, nu begynder du at bruge. Ja, nu kommer jeg ned af. Når du er der. Gik din båd også i stykker igen? Ja. Ja, det er flot. Har du 3 til at lave en ny? Ja. Der er jeg også. Skal du også have en eller hvad? Jeg har en. Kom, vi skal bare væk fra det her sted, mand. Det der bare nederen. Kan du ikke starte en skid, hvis den bare bliver ved sådan her? Der nævnte vi har lige brugt en ny båd for ingenting. Men du kan jo bare hoppe ud af den og så slå den. Ja, hvorfor går den helt tiden i stykker? Det er da mega nederen. Okay, vi skal bare op ad det bjerg her. Det skal jeg nok sørge for, at vi kommer. Hvor er det fik min båd? Hvorfor tog den bjerg? Hvorfor bjerg? Det bjerg, du står lige ved siden af, mand. Jeg ved ikke, bjerg er min båd. Ja, det ved jeg godt. Det har jeg da lige fundet ud af. Det er du skal til at afslutte med en produkt, så skal vi snart tage os. Okay. Okay, jeg er oppe på bjerget nu. Mhm. Men nu... Ja, hey, det er jo egentlig, du er så snakke lidt højere, man. Man kan næsten ikke høre dig. Det er bare ved med at komme ind i dør. Jeg har lige fundet kul, så det hakker jeg lige, så får jeg penge for det. Ja, det er fedt nok. Du har sagt mig ikke mange minutter, han var hjemme i spil. Hvad? Jeg siger, det var ikke mange minutter. Han kunne være hjemme i spil. Han er hjemme i går. Og for satan. Når man har fedt, så nogle gange. Okay, Yes. Jeg synes godt, at jeg kunne se, at han blev en større, hvis han går. haha. Jeg siger bare, haha. Nej, det er ikke noget optaget seriøst.
Nej, det gider jeg simpelthen ikke. Okay, tak. Skal jeg se? Ja, Jeg tror ikke, du kan bruge den her til. selvfølgelig kan vi det. Det er da sjovt nok, at vores forældre kommer ind, og så bare snakker med det hele. De, altså, prøv at høre her. Det gør det sjovt. Jeg tror, min mor, hun har været imod en gang, og så har min mor han 2 gange. Ja, og min far har også været inde, og jeg ved ikke. Prøv at høre her. Og min far har også været inde. Det er fint, det er fint. Mm. Okay, jeg er ved at komme væk fra det bjerg her. Og nu løber jeg ind og mere bygger ting, tror jeg. Ja. Og der er kul, det skal bare væk. Det skal bare have penge. Jeg skal faktisk den her, fordi jeg finder til på et sted af huset. Rip. Altså min hund. Ja. Rotten. Nej. Er der mere kul hernede i kaminen? Øj, det går langt ned, den her. Ja. Der er kul, mand. Det skal jeg bare have. Jeg skal bare have penge. Ej, der er ikke, hvad hedder det nu? MCMMO, tror jeg det hedder. Ej, det er altid hyggeligt at spille Minecraft. Synes du ikke også det? Jo. I må gerne kommentere ned i kommentarfeltet selvfølgelig. Hvor skal I ellers kommentere? Hvad hedder det, om jeg også gerne vil se noget CSGO? Fordi det kan jeg også godt sørge for, at der kommer op, hvis der er. Yes. Det kan du vel også, Nicoline? Nej, der er også lavet en tidsmand. Okay, Nicoline, du skal ikke... Jeg TP'er dig lige med, tror jeg. Ja, jeg ved sgu ikke, hvor jeg er henne. Jeg render bare rundt. Prøv at komme op på det bjerg der. Jeg har været oppe på et bjerg lige så. Ja, bare kom væk fra spawn. Fordi jeg er lige gået ned i mine, fordi jeg har fundet en masse kul. Og der er masser af penge i kul, så det tager vi da noget af. Ja. Og min telefon spammer bare, det kører ud det hele altså. Nej, du skal ikke ned til mig, satan. Jeg skal op til dig, når det er. Hvor har jeg fundet kul? Jamen så min det. Jeg har fundet en kul. Jeg har snart ikke mere pickaxe. Jeg har en ekstra pickaxe. Og så har jeg noget træ, håber jeg. Det har jeg. Jeg har en stack kul næsten. Man kan vist også sælge det. Så det er ekstra penge. Der var et stykke kul, det var dejligt. Så skal du komme herned til mig, mand. Jeg har så kæmpe år. Jeg har $100 allerede. Og hvor jeg havde fra 0. Nej, der er en heks. En heks, den skal du komme væk fra, mand. Hvis du smider sådan en poison, men så har du et halvt HP tilbage, når den er færdig. Ja, det har du lige gjort, den killing. Du skal du så ikke blive skudt af noget som helst. Nej, jeg prøver at komme væk, men jeg får langsomt og det lyder. Og jeg fandt også jern. Jeg bliver så skaldt med der. Hvad får jeg for min jern? Oh shit, jeg fik da mange penge for min jern. Bare sort hernede, mand. Wow, der er meget kul, men hvad sker der for det? Ja. Jeg har næsten allerede 2 stacks. Du går bare rundt dernede. Okay. Jeg bliver nok nødt til at slutte den her. Jeg skal til for. Hvad er klokken? Hvor til vi optaget i, mand? Det ved vi ikke engang. Nej. Jeg så ikke min skraldmikrofon. Jeg ved det godt, den er. Ja. Jeg har normalt også en, der er bedre. Ikke lige her, hvor jeg er lige nu. Hvad sker der for det her? Okay, fint. Okay, nu er der snart en pickaxe. Jeg tænker, var det ikke alt for den her episode? Jo. Jo, jeg håber, I har nydt den episode her. I må gerne give et like, det betyder meget. Ja, som sagt, det er en ny kanal. Så... Jeg håber, I tager godt imod videoen. Yes. Nå, det var alt for den her gang. Vi ses, YouTube. Tak fordi I var med. Hej hej.